Okay, det er virkelig sygt hårdt. De venter på, at der kommer en bil og kører dem ned. Her ligger de så og venter på, at de bliver kørt ned. Rasmus, Ja. Sofie S, Michelle, Mike, Alex og Henrik lidt længere nede. Okay, nu leger jeg bil, okay? En. Okay, I må godt sprede jer lidt. Hallo, spred jer. Sådan en meter imellem jer. Så, nu er det perfekt. Okay, jeg er bilen. Da! Med min bare ben. Fuldmund. Okay, tilbage igen. Læg jer. Okay, nu gør jeg det. Hov. Og min dør. Øj, vi har Rasser og Hanne og Alex og Ingi og Sofie. Og nu skal jeg herover ligge. Her. Og Rasser skal. Peace! Giant one goal! Education for! Helt ned. Jeg sletter det. Det kan jeg ikke lide. Og tilbage igen. Nå, okay. Ja, det gør jeg. Og så Henrik, og så er det ikke. Det gør jeg sgu da. Du skal holde den ned med dine ben. Hvorfor det? Det er lige meget. Det gør jeg sgu da heller. Tilbage igen. Der er ikke noget, du gør ikke. Okay, Ingi, prøv lige. Så er det Hennes tur. Det er bare sjovt. Det er sgu da ikke sjovt. Og så er det Inge. What's up? Har I set mine nye kloks? Nå, kom så. Du. Bøjmand! Det er mig. Okay. Klar. I ved godt, I slet ikke kan optage, det gør. Ej, det var sjovt. Kom.